Her det er torsdag den 21. Der vil jeg lige tage dig med ud på en løbetur. Og det foregår herude i Roskilde, hvor jeg bor. Jeg har valgt en løberute, som egentlig er beregnet til cykler. I et terræn, hvor det bare går op og ned og frem og tilbage. Det er helt fantastisk. Men nu skal du høre, det jeg egentlig vil sige til dig nu. Det er ikke så meget det her med, at jeg løber. Det er, jeg vil sige til dig, at der er nogle ting omkring løb, jeg synes, der er vigtigt omkring al form for sport. Og det her, det er jo inspirationsvideoer. Jeg må hellere lige gå derop, ikke? Til CBN 2016, hvor jeg selvfølgelig håber at inspirere dig til at tage med. Selvfølgelig allerhelst i vandet. 25 meter, det lover jeg, hvem som helst i Danmark vil kunne, hvis jeg altså tror på det. Og selvfølgelig kan jeg få oparbejdet fysikken, og der ikke er noget andet vej. Men nej, det vil sige, det her, alt det her, det er jo inspirationsvideoer til at tage med til Sibirien i 2016. Og så vil jeg bare frem til det at lave en masse ting, hvor jeg gerne vil have en masse mennesker ud og leve livet. Leve det med livsnerve. Omkring løb, der vil jeg sige, det lægger ind nogle gange om ugen. Nogle ting omkring det, når du løber. Vel forskellige ruter, hvor du både har lige terræn og selvfølgelig også en masse kæret terræn. Ha' en let løbestil, hvor du lænder dig ind i bakkerne og angriber en bakke, fuldstændig ligesom når du angriber en bakke på cykel, som jeg også godt kunne tænke mig at vise dig på et tidspunkt. Se dig selv i stand til at løbe op på toppen af bakken. Det vil sige, at du sådan ser, og selvom det bare er små bakker, men se ligesom dig selv oppe over toppen af bakken, og så forestil dig, at du egentlig bare løber igennem det. Op mod toppen, så er det ligesom, om man kan sætte en automatpilot i gang og få nogle fantastiske oplevelser af det, fordi bakker, det bliver simpelthen træningspartnere. Det bruger jeg både på cykel og i løb, at se enhver bakke som en mulighed for at alliere mig med en god ven, så vi simpelthen bare gør det sammen, bakken og jeg. Det er også en god idé at have dine hænder sådan her. Jeg løber jo altid og filmer her med den ene hånd, så jeg kun vise med den ene. Ha' tommelfingeren opad, for det er lungens meridian, der er der. Og det betyder, at hvis du sådan har en løbestil, hvor du sådan har hænderne stille og roligt og afslappede skuldre og tommelfingeren let opad, så får du faktisk mere respirationsmulighed ned i dine lunger. Altså bedre mulighed for at få luft i dem. Nå, men det var sådan lige noget af det. Og så tror jeg egentlig bare i dag, jeg vil sige, prøv at se her. Her er en lille bakke. Nu skal jeg prøve at tage dig med. Og så forestil dig nu, jeg ved godt, det tager et øjeblik, inden jeg er oppe på toppen, så du må have mig undskyld, at det er lidt rystet. Allerede nu løber jeg jo faktisk opad, og nu begynder den at stige lidt. Hver eneste bakke har jeg altid lagt lidt ekstra hastighed oveni. Nu forestiller jeg mig faktisk, at jeg er oppe på toppen af bakken. Håber, du kan se det. Og jeg gik ikke. Bliv ved. Nu er jeg oppe af bakken. Nu kan jeg tælle mig og drosle en lille smule ned på tempoet. Og det er vigtigt, at man ikke går i stå, når man kommer op. En bakke. Bakker helt ned tempo, men bliver ved med at løbe. Ja. Og så tror jeg bare, at jeg vil slutte det her lille indslag af med at sige, at nu kunne jeg godt have lyst til at gå, bare for det ikke rystede til sidst. Jeg skal sige noget til dig, men jeg vil forestå mig et godt eksempel at løbe videre. Så jeg vil sige, gør nu noget, som du har det sjovt med. Og det, du ikke har det sjovt med, det vil jeg bare anbefale dig at finde en måde at få det sjovt med. Fordi det er de positive stater, altså stat, hvad hedder det, tiltagende i kroppen, der giver dig succes. Så sørg for, et, lav en masse af det, du elsker. Få lov. Sørg for, at din sport er rigtig festlig. Gør den spændende. For eksempel skal jeg sørge for,
ikke at falde ned her. Ui. Det er det, der forhindrer kørende i lige at løbe ind her. Ui, vi skal lige over en mere. Nå, videre i festen. Sørg for at have det sjovt med det, du laver. Sørg for at lave din for eksempel løbetræning. Feste, der findes 100.000 måder, som du kan putte nogle sjove ting ind i. For eksempel, når jeg løber det her område sammen med mine børn, så beder jeg dem altid om at komme hjem med 5 forskellige farver, de har set, 5 forskellige lyde, de har hørt, og 5 forskellige dufte, de har sanset. Så bare alene det kan være en måde at få mere sjov ind i et træningspas. Ja, jeg skal nok vende tilbage. Jeg har et stykke tid til Sibirien lige nu, men alt hvad jeg laver lige nu, det handler simpelthen om at komme i god form og inspirere en masse mennesker til dem. Ha' en super dejlig aften. Så er jeg hjemme. Så en lille tur på 20 km. Og nu handler det egentlig bare om at gå de sidste par 100 meter her, hvor jeg også har valgt noget terræn. Prøv at se her, hvor der er lidt. Ja, det kan man jo ikke se, men der er der faktisk lidt terræn her. Og det betyder, at jeg faktisk skal strække ud på de her bakker. Fordi det er faktisk lidt småvigtigt, når vi laver noget. Jeg ved godt, at noget forskning viser, at det behøver man måske ikke. Jeg tror, at det er en meget god idé. Særligt fordi jeg aldrig har været særlig god til det. Eller jeg har i hvert fald ikke prioriteret så meget tid til at strække ud. Nå, men det jeg egentlig også vil sige her til slut, det er, at noget af det, der kan gøre din træning sjov, det er, at du prøver at kigge på det, der hedder Endomondo, som sådan er, for man kan bruge på sin telefon. Og så måler den faktisk, hvis sådan på GPS-vis, hvor langt man løber, og hvor hurtigt man løber, og du får nogle mellemtider, når du løber på per kilometer. Og så man kommer hjem, og så på computeren, i så fald man har sådan en, så gå ind og se den rute, man har løbet, eller du har løbet. Og så kan man få en masse spændende oplevelser ud af det, ved at lade computer og natur arbejde sammen på den måde. Det er bare sådan en lille opfordring, så det var altså Endomondo, du kan prøve at kigge på. Ja, men nu må jeg vel bare sådan set ind og få smidt det her på YouTube, og så kan jeg ikke genlyse dig en dejlig aften.